Velkommen til Lokal-TV her fra TVM, Lolland Falsters Lokal-TV. Vi lægger ud med en lille stemningsfilm fra Klosterkirken. I forbindelse med renovering af altertavlen fik vi lov at komme op på stilladset og fik helt unikke billeder af altertavlen tæt på, efter den var blevet renoveret. Og derefter skal vi med til standerhejsning i Nakskov. Det er helt præcis ved Rosnæs Bådelav, hvor først bådene blev sat i vandet, og sidenhen blev der holdt tale af kulturudvalgsformand Heino Knudsen. Og så er det tid til nostalgihjørnet, hvor vi har en helt unik udsendelse, vi viser. Det er en sammenklipning af Sprøjtehusteateret, der for en del år siden satte den store forestilling Grease op. Det foregik på Nykøbing Falster Teater, og vi var med bag kulissen. Jeg glæder mig. Solskin kan man altid finde. Og så slutter vi af med lidt musik her i TVM. Vi skal med på Døllefjelde Musemarked sidste år, hvor de glade sømænd optrådte. Vi var også med i omklædningsrummet og fik dem til at give et lille nummer. Rigtig god fornøjelse med TVM. Thank you.
Det er blevet forår. Det kan vi godt mærke alle sammen i dag. Ja, ja. Eller det siger kalenderen i hvert fald, at det er. Og selvom vinteren den ikke helt vil slippe taget, det mærker vi jo stadigvæk. For eksempel når vi står her, der er godt blæst i håret, så går det dog den rigtige vej. Det kan vi se, når vi kigger os omkring. Bussene de bliver grønnere, og de springer ud. Der bygges ræder her i Indrefjorden, og der er i virkeligheden forår i luften. Der er så nogle dage, vi føler, der er mere forår i luften, end der er andre dage. Nu når vi også har temperatur omkring frysepunktet, selvom vi kigger på kalenderen. Men det kan temperatur omkring frysepunktet, regn og lys og blæst, ikke ændre på, at vi er på vej mod de varmere tider. Og jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg har det i hvert fald sådan, at jeg bliver glad hver gang foråret det kommer. Jeg har faktisk skrevet på min sæde, at jeg bliver helt glad i lovet. Og det er jo sådan, i hvert fald en meget tydelig måde for mig at sige det på. Når dagene lige bliver længere, og luften den bliver varmere, så giver det energi. Jeg kan høre fuglene, de begynder at synge, når jeg går ud af døren om morgenen. Og det er noget af det, som er med til at give glæde og smil på læben i min hverdag. I har en unik ramme her på land, og så har I jo lige herude en helt unik ramme på vandet. Nakskovs øgeriste, eller Danmarks øgeriste fjord, som vi er meget, meget stolte af. Og et fantastisk sejlvand. Der er noget for enhver smag på vand og på land, og I kan levere det hele. I kan levere hele pakken, som handler om det hyggelige fællesskab og det hyggelige sammenhold. I har noget at byde på for alle. Så jeg håber, og vil egentlig bare ønske jer en rigtig, rigtig god sæson. Og som jeg sagde, da jeg var så heldig at være inviteret over i Roklubben ved Holst Anrejsningstalen, så vil jeg også ønske jer en god sæson og håbe, at bølgerne må være små, mindre end de er i dag, og I må have vind i ryggen, både ud og hjem. Tak for invitationen, og rigtig god sæson til alle sammen. Mens det drager vores hjerter, og vores sind mod himlen op, og det vejer under sand, og ikke min, men hele folkets evighed. Det skal synge meget højere nu. Det har vejet for de slægter, hvor vil vi og vort liv til. Over fredens milde toner, og kampens vilde spil. Det var forårs, når vi sejler. Det var løbet, i højret. Langt fra hjemme, hjemme stikker. Det var råbet, når de stræd. Og det sidste tog i køen, når det soltes, vi gik ned. Derfor blotter vi vort hoved, hver gang flaget går til toms. Men det drager vores hjerter, og vores sind mod himlen op. Til at starte med, der skulle jeg kun være danser, eller kun og kun. Men der var jeg tilmeldt til at være danser. Så begyndte det at køre sådan lidt skævt, og der var nogle ting, der ikke lige helt gled. Og så, fordi jeg har prøvet det før, så blev jeg spurgt, om ikke jeg kunne tænke mig at give en hånd. Og derfor så blev jeg så, hvad jeg selv kalder, koordinator. Fordi der var jo allerede en producer, der var allerede en instruktør. Så jeg kunne ikke få de poster, men så fandt jeg så på den her koordinatorpost, som mere eller mindre dækker det hele, for jeg har haft en finger med i alt. Og vi prøver bare at tage den. Vi prøver bare at køre.
ser ikke ud til, de kommer. Det var produceren, og så var det koreografen, som satte sig sammen og sagde, vi vil lave en musical. Og så havde de egentlig et udgangspunkt, men det gik ikke helt med rettigheder og sådan noget. Og så kom deadline, hvor de skulle i gang, og så faldt de så over Grease og tænkte, det er en succes uanset hvad. Så det sprang de over. Og så gik det ellers i gang, og de startede prøver, og de lavede optagelsesprøver og det hele, og det kørte også meget godt. Men da tingene så skulle begynde at falde på plads, så var det ligesom om, så manglede der nogle ting. Og der kom jeg så ind og begyndte at spille sur. Hvor fanden har du været, kylling? Hold kæft, mand! Min far har tvunget mig til at male kælderen! Godt, stop. Lige så snart, du har den der, hvor fanden har du været, kylling, så går du på ham. Ja. Og siger og provokerer ham om det, fordi det er fordi, du bliver irriteret over ham, jo. Jeg også. Fordi så har I jeres lille spat, altså jeres lille slåskamp, den har I her. Med at holde kæft, jeg til at make. Den har jeg holdt fast ved, selvom jeg skulle tage mig alle de praktiske ting, så ville jeg stadigvæk på scenen. Og så blev det til, at jeg så skulle fortsætte med at være danser, så jeg er med i Grease Lightning-dansen, og jeg er selvfølgelig med i de store danseoptrin. Og så har jeg nogle enkelte scener, hvor jeg får lov til at komme ind, men jeg står primært nede i baggrunden. Du skal sidde lidt mere med siden til. En lille smule mere. Jeg sagde, du skulle have lavet fodaftryk. Ja. Og du er også med på at blinke det hele. Nej. Og du skal vippe hovedet anelse nedad, for ellers får vi reflekser i brillerne. Sådan der, ja. Lige præcis. Okay, og vi kører. Hvor gør du hoppe af øjnene? Det er nøjlet. Gør det. Ja. Man har lavet hårdt. Fordi det ikke er fyndet sådan. Fordi der er så altså meget fedt i, og det er... At det var tørret, og så skulle man hurtigt... Blink! Ja, tak. Til de her auditions i sommer, og så tog jeg ud at rejse, og jeg vidste ikke noget, og hvordan det blev. Og så var det så, jeg fik at vide, at jeg havde fået rollen, mens jeg var ude at rejse. Og jeg ville selvfølgelig gerne have den rolle, fordi jeg synes, det var noget, jeg nok kunne finde ud af, og noget, jeg kunne forholde mig til. Noget, der ikke igen var for vanskeligt, fordi jeg har ikke sådan spillet skuespil før, jeg har ikke haft en enlig rolle på den her måde før. Så det passer mig meget godt, at den, som den rolle nu egentlig er, men hun er lidt stille og rolig, og egentlig ikke er så frembrusen lige før til sidst. Du sagde med kvik, hva'? Fortæl mig om det, skat. Jamen, altså, jeg har så været med de sidste par år nede på Gammel Sporthus Teater, men det har været sådan nogle shows, hvor vi har gået ind og fremført et nummer med sang og dans og i nogle kostymer, og selvfølgelig spillet en rolle i det stykke tid, vi har været inde, men det har ikke været sådan en forestilling med en handling fra start til slut. Her et par dage før, eller i løbet af den sidste uges tid op til, og specielt et par dage før generalprøven og premieren, der havde jeg lige et par dages krise. Jeg ved ikke, om det sådan var, om det er meget normalt, eller hvad det var, men jeg synes sådan, hverken jeg kunne det ene eller det andet lige pludselig.
jeg har også haft nogle ekstra prøver udover dem, vi har øvet normalt, eller vores tirsdagsøvning der. Udover det har jeg også haft noget ekstra, fordi jeg følte ikke selv, at det var nok, og det var godt nok, det jeg gjorde, og ligesom for at komme med i det. Og det hjalp da, synes jeg. Hva? Ja, men der har jeg godt som at lige går den vej, ikke? Og, ja, det er godt. Men skal jeg sige det den vej? Ja, det er en anden ting. Så vend om til French, det du gør. Jeg vender French, en lille smule. Kommer lige om til dig. Det gjorde jeg faktisk. French, hun kommer lige om til dig. Så brug den lige. Jeg har altid sunget, men ikke sådan en rigtig gået til sang. Jeg gik på musikefterskole også. Hvor jeg der fik selvfølgelig en lille smule undervisning i sang, men det var ikke ret meget. Jeg har aldrig rigtig sådan selv set mig sådan rigtig som skuespiller, mere som ja, sanger. Men nu hvor vi har kommet i gang med det her, for lov at prøve det, så vil jeg gerne blive bedre, og jeg får lyst til at prøve noget mere, og blive lidt sur på mig selv, hvis det ikke lige går, og vil gerne gøre det godt selvfølgelig. Og har jeg fået en større interesse i det, men det er også svært, synes jeg. Det ligger mig ikke så naturligt, som det gør for nogle andre i det med skuespillet, men jeg synes det er spændende, og kunne godt tænke mig at prøve noget mere af det, det kunne jeg helt sikkert. Kunne du godt tænke mig, at jeg lavede hullene på det? Jeg skulle sådan skønne så langt efter skole. Ja, hun er døde god. Hun har lavet mine. Prøv at se. Prøv at se, den har jeg ikke fra, den mødte mig. Det er jo grænt på stadig efter, hvad de gamle siger. Men er det ikke meget farligt? Så du er sgu da ikke bange. Er du? Nej, overhovedet ikke. Fint. Martin, har du noget et andet sted? Er det lidt vemodigt, at I nu måske skal mere eller mindre skilles? Ja, selvfølgelig er det det. Det er det altid, når man har været så meget sammen, og specielt den sidste måneds tid, der har det virkelig været intenst. Så det er lidt trist, og efter sådan en, det ved jeg bare, de gange, vi har lavet noget på sprøjtehuset, selvom det slet ikke har været i samme omfang som det her, så har det været helt trist og tom. Man har været helt sådan en tom fornemmelse inde i bagefter. Men nu til reglerne. 1. Alle par skal være dreng-pige. 2. Har der lavet smagløse eller sjofle bevægelser, vil blive diskvalificeret. 3. Hvis Mr. Fontaine klapper ind på skulderen, skal man forlade dansegulvet med det samme. Rollen fik jeg, fordi at jeg var med til audition, der var nede på teater, og har jo så været med før flere gange. Og så var jeg så simpelthen den heldige, der fik en hovedrolle, som jeg aldrig har haft før. Og jeg lader mig høre, at det er simpelthen fordi, jeg kan danse. Det specielle er, at i hvert fald når det er sådan en stor en som den her, ikke? Som alle folk kender, så ved man, at der kommer mange folk og kigger på den. Ikke? Så det synes jeg er lidt specielt. Og så er det jo også sammenholdet, vi har fået. Der er en masse nye med, som vi har det rigtig godt sammen med. Men jeg synes, vi har fået et rigtig godt hold, og sammenholdet er en stor del af grunden til, at man er dukket op hver tirsdag og hver weekend, ikke? Sandy var faktisk en helt okay pige. Jeg er lige indtil hun drønne ind i dig og dine røvsyge veninder. Jamen, vi har været i gang siden august. Jeg tror det var august, vi startede op med de første prøver. Men det er jo ikke uvant for dig at stå på de skrue brædder. Du har jo været med til andre stykker i forskellige regi. Kan du fortælle lidt om det?
Ja, altså jeg har jo været med i siden jeg startede faktisk i 98 i ungdomsskolen på Grease, hvor jeg så kom ind lidt senere, så det var bag scenen. Så det er et stort skridt for mig lige pludselig at stå som hovedrollen. Hvad fanden har du allerede taget hele sommeren, Danny? Jeg har været lidt på Stockholm. Okay. Nogle nye tøser? Der var en. Hun er faktisk meget sej. Sej, også med... Er det det eneste, du tænker på, Tommy? Ja. Kom, du er super. Fik det noget, eller hvad? Helt ærligt, det rager sgu da ikke, ja. Hvad er det sværeste ved at spille den her rolle i Grease, som du har? Det sværeste, det er nok, at de andre gange, hvor vi har lavet nogle stykker, har jeg været den, der skulle være den sjove, og skulle sprælle rundt på scenen, og springe rundt og være glad hele tiden. Og det er lidt en prøvelse for mig, at jeg ikke skal det i den her, at jeg skal stå stille. Og jeg ved, at Anders Plordal har haft sin tur med mig, og for at få mig til at stå stille. Det næste projekt er et projekt, som Anders Plordal har lavet, som han selv har skrevet. Hvor han så også spurgte, om jeg vil være koreograf på. Og det er også en udfordring for mig, at prøve at stå på den side af scenen, ikke? Stå bagved og hjælpe til med sådan nogle ting. Drengen, er vi skrevet? Ja. Hvor kender du ind på, Danny? Der er en bekendt af familiens venner. Magiske klange. Værsgod! Vi hører den igen. Ja. Det er altså at hive trådene sammen. Det er den største udfordring. Og så plus at man skal hele tiden vare sin mund. Man skal passe på, hvor man træder, fordi man kan tale på en måde til nogle mennesker, og så kan man tale på en anden måde til nogle andre mennesker. Og det er en konstant balancegang med, hvordan du taler til folk. Den hovedopgaven er jo at få folk til at gå i den samme retning, og det er faktisk lykkedes meget godt, synes jeg. Men der har også været nogle enkelte ukser, hvor man kommer til at sige noget, man nok ikke skulle have sagt. Så undskyld, Marina. Jeg er loving you. Det er simpelthen kun fordi, at jeg gider ikke lave den koreografi. Men jeg gider ikke at diskutere med Marie. Nej. Tak til jer begge toser. Tak, Marie. Åh, vandet tak. Vi prøver igen, hvis det passer nogenlunde, mens de laser bag, det går ind næsten på altså samme. I hver side, ikke? Vi tager vores opstilling. Så om det ikke kan komme frem nu. Ja, vi vil gerne vide, hvor langt frem vi skal starte. Ja. Det er ikke særlig dejligt at danse med. Jeg fik den lige i låret. Ja, okay. Den handler om en sød pige, som har mødt en sød fyr. Men hun opdager så, at han ikke er så sød endda, når han er sammen med sit sling. Og hun møder nogle andre tøser på skolen, som heller ikke lige er... Sød ved hende, jo, jeg er meget sød mod hende. Nej. Jo, Frenchie, hun er sød. Ja. Hovedparten er ikke sød mod hende. Og så går historien med, at de to de prøver at slås med deres fortid, som de nu har bygget op, og de gerne vil være sammen, men der er nogle problemer, og så er det selvfølgelig med, at de får hinanden til sidst. Ja. Yeah. De roller, som I tre så har fået, var det så ønskerollerne, eller var der nogle andre, I gerne ville have spillet? Jeg ville jo selvfølgelig gerne spille Sandy, fordi det er jo hovedrollen. Ej. Jeg ved det ikke. Jeg er glad for min rolle. Det gik rigtig godt. Det har udviklet sig godt. Man har fundet sig selv i rollen, synes jeg. Hvad mener du med? Du har overhovedet ikke hendes meloner. Altså, jeg ved faktisk, at hun står på sin BH ret meget. Nå, så har jeg noget til fælles. Kan du fortælle lidt om din rolle? Hun er meget sød, kan jeg sige. Det har jeg i hvert fald, synes jeg, jeg har gjort hende meget sød. Jeg ved ikke. Så kan hun indlære på fransk, derfor hun hedder Frenchy. Det var det klammeste, jeg nogensinde har set! Nå! Fyrene er skide vilde med det. Det var sådan, jeg fik min kælder om Frenchy. Kan
til, hun ringede mig op, så siger hun, ej, om jeg ikke vil spille Ian. Ian, ja. Hvem er det? Så var jeg inde og kigge, om det ville jeg da godt. Så var jeg inde og kigge på nettet, og jeg var inde og kigge på CD. Jeg havde sådan set en derhjemme. Ian, hvad med Ian? Er det ikke et drengnavn? Og så var det Jane, jeg skulle spille. Og hun er jo helt sjov, så det ville jeg rigtig gerne. Okay. Så kom Frenchie. Altså, sagde jeg bare slå helt af. Hvis hun kigger sig med ørerne, så kan hun altid sætte dit hår, så man ikke kan se det. Skide sjov, Jane. Kom, sagde dit. Lad os lade hul. I, fordi de kalder dig det der. Striber. Nå, det er bare mit tilnavn. Det er faktisk et slags titel. Jeg er månekongen. Hvad for noget? Jeg er den bedste til at måne på hele skolen. Måne? Mener du det der med at vise sin bare røm til folk lige pludselig? Er det ikke lidt langt ude? Overhovedet ikke. En gang måned er for gamle med slins. Der tager bukserne ned ud af vinduet, og hun vidste overhovedet ikke, hvem det var. Ej, for meget. Ej, hvor jeg har været. Største problemer ved de her roller, I nu hvad især har? Det er alle, de tror, man er sådan hele tiden. Ja. Det er lidt irriterende. Det er faktisk rigtig irriterende, fordi folk bliver ved med at sige, at jeg er Frenchy, og det synes jeg egentlig er lidt irriterende. Fordi jeg synes ikke, jeg er Frenchy. Men I har ikke haft svært ved at leve jer ind i rollerne? Nej. Overhovedet ikke. Desværre. Ja, desværre, det vil jeg også sige for dig. Du skal da ikke hilse. Nej, det gør vi heller ikke. Nå, er der plads med jeres mor, hva'? Hvor er det, Frenchy? Jeg elsker simpelthen det første natferie. Gør I ikke? Det er en enormt fed oplevelse. Jo! Og I gør ikke, hvad der skete her med os? Sikkert ikke. De har slået kandidatlisten op for det nye liv os. Og gæt lige, hvad står til min næste formand. Hvem? Mig? Det er ikke bare for vildt. Jo, det er vildt. Jeg var bare sådan, at jeg blev nervøs. Ja, prøv at have med det, du. Tak. Hvad er det bedste ved at være med i sådan en musical? Jeg tror, det er sammenholdet. Det synes jeg. Alle de andre. Ja, jeg synes simpelthen, det er det sammenhold. De mennesker, man lærer at kende. Jeg kendte Christina en anelse. Jeg kunne faktisk ikke lide hende i starten. Jeg havde lidt dårligt indtryk af hende. Og nu elsker jeg hende jo. Så. Men der opstår ikke sådan nogle intriger, og at man bagtaler hinanden i krogene og sådan noget? Nej, det synes jeg ikke. Nej, vi snakker alle sammen om hinanden. Men alle ved, hvad vi snakker om. Folk er det, tror jeg. Hvis der er noget, altså, skal man hen til hinanden, og så er det. Ja. Hvis man er sur på en, så siger man det til personen. Og hvis man kommer til at skælde dem ud, fordi man i et øjeblik har stress, eller hvad ved jeg, så går man hen og siger undskyld bagefter, og så er den ikke længere. Det er sjovt, fordi nu vil du ikke sige, at jeg ikke har taget noget engelsk.
sådan noget, okay, den der skin er stadig til. Ja, se selv. Men det er jo ikke så meget. Der er stadig meget mere hår også heroppe foran, end der er lige med. Ej. Jeg må altså overhovedet ikke snakke om, at vi har snakket om, at Henrik, han er pisselækker. Jeg ligner ham der unge for lille. Bare tegn dem op over. Så sminker vi dem der også og tegner dem sådan her. Love you, baby. You look so pretty. God aften. Og rigtig hjertelig velkommen til denne sidste gang, vi mødes. I den her omgang. Inden vi starter, er der naturligvis lige nogle ting, vi lige skal igennem. Det er sådan, at vi har stadigvæk en masse programmer, som vi gerne vil have solgt, inden vi er færdige med den her forestilling, fordi vi kan ikke sælge dem til den næste. Det sidste, jeg skal sige, det er, der ligger normalvis, når man laver en forestilling, så ligger der altid det spørgsmål, hvad gør man den sidste aften? Laver man fis? Laver man ballade? Og det gør man måske nogle steder, men ikke her. Fordi det er stadigvæk en produktion til 200.000, og der kommer altså mennesker, der har betalt for at se den her forestilling. De skal have en forestilling, og de skal have den, ligesom de havde til premieren. Så derfor, ingen fis på scenen. Alt hvad der foregår ude i kulissen. Ej, du skal have tavlet, hvad skal skifte og sådan noget. Ja, er nogen, der vil sige noget? Lise? Sidste ros fra Jette Forborg og hendes slikpinde. Det havde været en fantastisk aften for hende og familien og nogle andre amatørscenemedlemmer, der har været her. De ligger på næsen. Rigtig, rigtig god fornøjelse. Husk at være lige så tændte i dag, som vi har været i går og i forgårs og dagen før og dagen før. Der er 50 minutter til forestillingen. Gør hvad I vil. Så er det nok på grund af dig, right there. Er I nervøse? Jeg er nervøs. Nej, vi giver den jo gas. Jeg ved ikke, om det er meget, meget, meget rød. Den er fint. Ej, nu afslører jeg dig, at jeg ikke kan finde ud af det her. Okay. Hvis det ikke er blevet næsten hovedet, eller hvad? Ja, kan det gå, det her? Jeg tror også med hovedet nedad. Ja, det er fint. Kan I blive det? Åh, jeg skal prøve at forsøge. Jeg mener, at den har bare lidt bundet. Kan vi få en sidste kommentar, inden du skal på scenen? Jeg glæder mig. Kan vi få en sidste kommentar, inden vi skal få? Ja, det må blive høj med det. Alle de utsager og fucker. Kom nu. Fuck piss. Fuck and lort. Shit om crap. Det er man nede i 50. Det bliver spændende.
Jeg glæder mig meget til at komme på scenen. Ja, ja, man kan godt mærke, at der er lidt knæk og bræk. Thank you.
Vi befinder os stadigvæk på Døllefjeldet Musemarked. Det er torsdag aften, og vi er kommet her ind i et af omklædningsrummene, hvor jeg står med tre af medlemmerne fra sømændene. Og vi kan lige starte med at sige, hvor mange er I alt i jeres band? Altså i aften er vi 9 personer, der er med hernede. Så det er jo, ja, det er vi sådan set altid. 9. Og I har jo siddet her og fået lidt at spise, og I har klædt om og er klar til at skal gå på scenen. Der er jo stadigvæk en lille times tid til, at I skal spille. Og det er jo ikke første gang, I spiller her på Døllefjeldet Musemarked. Nej, det er jo en dejlig tradition at komme herned. Det er altid en fornøjelse at blive inviteret til en fest, som I altid holder hernede. Så det er vi rigtig glade for. Og vi får lov at spille igen op på den store scene. Det er jo også super fedt. Så det skal nok blive gang ind. Og du er jo kaptajn og frontfigur i Sømændene, så det er der jo nok ikke nogen, der er i tvivl om. Men vi har lige to andre personer her. Det kan være, vi lige skal have en præsentation af. Hvad spiller I, og hvad er I, hvad figurer skal I forestille at være? Det var et komplekst spørgsmål. Jamen, jeg er matros sådan som figur og spiller harmonika og klaver. Jeg er del af rytmegruppen, og jeg spiller alt fra percussion til vaskebræt med en handskel bestående af nitter. Og spiller lidt mandolin og synger lidt kor. Og jeg skal vel forestille mig, at jeg sidder nede i lastrummet. Og det er jo festmusik, må man sige, det som I fyrer af. Meget af det er jo gode gamle sømandsviser, men I har jo også begyndt at skrive jeres egen musik. Og I har jo spillet i mange år. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor mange år er det blevet til efterhånden? Er det 14 år? Ja. Er det det i år? I år, ja. Tror jeg. Okay, 14 år, ja. Og hvis vi nu går tilbage, kan I så lige kort fortælle lidt om, hvordan startede det hele? Ja, det er jo en rigtig god gammel historie om nogle gutter, der mødes nede til en kapsalas nede i Carbix Minde. Hele vejen tilbage til 2002. Jamen, altså, vi har jo simpelthen spillet til at være et svendegilde og være en studenterfest på hele Sydsjælland, inden vi overhovedet turde drømme om at stå på noget, der lignede en rigtig scene. Så vi har rigtig mange år bag os, før vi sådan folk ved, hvem vi er overhovedet. Så. Og til at starte med, der var det vel udelukkende sømandsviser, som I sang, altså gode gamle sømandsviser. Ja, og det er det jo stadigvæk, kan man sige. Der er ikke meget i konceptet, der har ændret sig siden 2002. Og I kommer jo fra Næstved-området, eller Carbæks Minde-området også, og I har jo lavet en regel om, at man skal bo i området for at være med i bandet. Man skal i hvert fald være født 10 sømil max fra Carbæks Minde, så nogle af dem i Carbæks Torp og omegn Bisserup er lige på grænsen, men ellers så er Næstved inkluderet, og det er så den primært, hvor vi har været ude at scoute i Næstved-området. Hvordan kan det være, at det lige blev sømandsviser, I ligesom slog jer fast med? Jamen altså, det er jo, der er ikke noget, vi sådan har sat os ned og tænkt over, det skulle være. Det var det, vi mødtes om. Det er det, der er vores fællesskab. Det er det, vi kommer fra. Det er vores fælles kulturforståelse, og det er vores baggrund. Det er den musik, vi elsker at spille og dyrker. Så det kunne ikke være så meget andet. Sendte jo så også et album på gaden for snart en del år siden med mange egne komponerede sange og tekster. Ja, så vi har sendt en del albums på gaden, men du er ret i, at vi lavede på et tidspunkt et kun med vores egne numre. Det er jo en del af at prøve at forny sømandsgenren, eller skrive nutidige sømandsmelodier, som vi fortsætter med, og som vi stadig har i kog.
Og hvis vi lige hopper over til jer også en gang. Jeg fik at vide her, inden vi gik i gang, at I er jo meget stabile. I har været med i bandet mange af jer faktisk, lige fra det blev grundlagt, og der kom nogen til. Men det er snart mange år siden. Du er en af dem, der er kommet til senest. Hvornår er det? Jeg er det sidst tilkommende medlem, og jeg har været med i, regnede vi ud, 10 år. Løst og fast, men jeg har været med spillet jobs med sømændene de sidste 10 år. Og jeg er først i den her sæson, ligesom har været lov til at være fuld byrdede medlem af sømændens lotion, som det lærer sig. Jamen, jeg hænger stadigvæk måske lige på vippen. De forskellige roller, I har som forskellige jobs inden for sømandsverdenen, hvordan har I fået fordelt det? Jamen, det gav ligesom sig selv hen ad vejen, fordi vi har spillet sammen i så mange år. Også før vi dannede sømændene, så altså, de roller, vi har, det er lidt en refleksion af, hvordan vi også er privat, vil jeg sige, og hvordan vi agerer på scenen. Så det er ligesom givet sig selv på en eller anden måde. Og det bliver jo til mange spillejobs i løbet af året. I er ude hver weekend, og måske endda fra om torsdagen er frem. Men du fortalte mig også her før, at I er jo, ved siden af det har I også faste jobs. Hvordan kan I forene det? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Hvordan det forener vi med at prøve at gøre det nemt for os selv at tage ud og spille. Så der har vi jo sådan nogle teknikere og hjælp og ja, booker og hvad man ellers har, som servicerer en og hjælper en med, at man ikke skal slæve og pakke. Så det bliver en god oplevelse og en nem oplevelse hver gang. Så køb hjælp. Så det her er faktisk vores første job på sommerturen. Og det er ligesom, når køerne har været inde i stallen og bliver sat på græs. Så går de der og har været helt sådan indespærret og kun fået hverken vådt eller tørt, som vi kalder det. Ikke at få lov at se på nogle af de andre køer over på den anden side af hegnet. Og pludselig står de der. De er blevet over ældre. Deres bryst er blevet over ældre. Og det hele er lige bare super lækkert. Og der er det, man får lyst til at spørge hinanden. Giver du en putter? Nu har jeg jo set jer nogle gange efterhånden på forskellige markeder og festivaler. Og der er jo altid en fest med i skåler med publikum og drikker nogle øller undervejs. Og jeg tænker, at det må være hårdt sådan dag ud og dag ind og skal have nogle bajer og måske blive lidt tændt og så skal på den igen næste formiddag. Ja, og det er jo også en ting, som man med alderen lærer og er blevet rigtig god til. Jeg kan sige, at cirklen er jo sådan, at vi faktisk desværre, kan jeg så lidt sige, er bedst, når vi har fået noget at drikke dagen før, og har lidt tømmermænd. Og det forstærker jo lidt hele, og så kører balladen igen, ikke? Så er det lidt hårdt de første tre numre, og så kommer vi i gang, og så kører den igen. Så det vil sige, at sommerhalvåret, der drikker man væsentligt mere end vinterhalvåret. Det er der ingen tvivl om. Men jeg tror, jeg kan mindes for en del år siden, at I skulle optræde på Revenlovmarkedet på Vestlolland. Og det var en søndag middag, I skulle spille. Og der tror jeg, I har givet en gas om lørdagen. Jeg kan huske, at du stod og så sådan lidt søvnig ud, men måtte også have nogle øl for ligesom at komme i gang igen. Jeg skal ikke kunne afvise, at der har været et tidspunkt, hvor jeg har været presset, inden vi skulle spille. Det kan jeg da ikke afvise. 100%, det kan jeg da ikke. Hvordan har vi ledes med fansene, og måske endda specielt de unge piger? Er det noget, som I nyder godt af, hvis man kan sige det på den måde? Det bruger vi ikke mere. Vi kan være, hvis du kan udtale dig. Der er nogen, der har fået børn og er blevet gift, og jeg ved ikke hvad. Det er der slet ikke tid til. Jeg har alt for mange børn til at gå med damer. Men det var noget, som I måske sådan gjorde mere ud af, da I var meget yngre og ikke havde stiftet familie? Det er ikke voldsomt mange kommentarer til. Men så kan vi også tænke vores, men lad os hurtigt hoppe videre til, nu kommer vi lidt ind på, at I jo har skrevet jeres egen sang undervejs. Ja. Er der noget nyt på vej, eller har I nogle andre nye sømandsviser, som I ikke har sunget før i hjermet? Ja, så der er jo helt klart noget nyt på vej, og der er en ny sang, som hedder Kommer hjem igen, som vi spiller her i dag, som vi udgiver om ikke så frygtelig længe, som et nummer, som vores gode gamle gast har skrevet, som handler om at være ude at sejle og komme hjem igen. Vi synes selv, det er super fedt, og det er lige på trapperne til, at vi udgiver det. Vi er ved at lave sådan en musikvideo og få det op på Spotify og hvad man ellers skal. Så der kommer noget lige om lidt med det. Så det er fedt at være i gang. Der er en masse små ting i gang, en masse nye ting for os her, som pipler ud igennem sommeren.
Og nu er det jo her til midnat, I går på scenen her, på den store scene i Markedstallet her på Døllefjeld Musemarked. Og I skal give en koncert på halvanden time. Jeg ved ikke, om der bliver pauser undervejs, men det bliver noget af et maratonshow. Kan I løfte sløret lidt for, hvordan showet kommer til at forløbe? Så vi starter med et brag, og så opfordrer vi folk til at drikke nogle øl. Og så tager vi nogle sange, som vi kan synge lidt med på. Så spiller vi måske en af vores egne, og så fortsætter vi festen opad mod et højdepunkt. Til allersidst tror jeg godt, man kan blive... Det er en meget god kurve. Støtter roligt opad mod mere og mere fest. Vil der være nogle overraskelser, som du kan afsløre? Det er jo ikke noget, der bliver sendt før efter, I har optrådt. Ej, vi plejer jo at lave en lille hyldest til Døllefjeldet. Ja, det plejer der være. Og det har vi egentlig, er vi endnu ikke blevet enige om, hvad det skal være i år. Nej. Vi har lidt en pil, der peger over mod reggae-genren. Det kunne der være. Det kunne for eksempel være. Hvad kom et reggae-Døllefjeldet musenummer? Det kunne vi ikke afvise. Og her til sidst, jeg ved ikke om I er friske, I skal jo alligevel have varme stemmerne op. Ja. Kunne I lige give en enkelt linje på en af de kendte sømandsviser? Se ud. Se solskin kan man altid finde. Bare der er en, man holder af. Flot. Mange tak skal jer, og rigtig god fornøjelse med jeres koncert. Tak. En orkan fra vest, en ren cyklon, jeg tror. Stormen hiv, hvor gamle skyer skiver over bord. Og vi hiv hammer, og vi vred hans gældenske. Han gældede af hans hår, på 40 grader vest i længd og 45 år. Sådan, alle sammen fra side til side, så hele teltet blomstrer af kærlighed. Og så er udsendelsen slut. Der er ikke mere i dag, men husk, at vi genudsender flere gange i løbet af ugen. Du kan tjekke sendetider om lidt. Du kan også finde informationer på vores hjemmeside tv-m.dk, hvor det også er muligt at se udsendelserne live, når de bliver sendt. Efterfølgende vil du også kunne finde dem på vores YouTube-kanal, og du kan læse nærmere på Twitter og på Facebook. Tak for i dag og på gensyn. Næste gang vi sender nyt er på mandag kl. 22.